Hej. Hej. Okay, vi var op klokken 8:30 i morges, fordi Emma hun skal op i Aalborg og have lavet vipper. Og så tænkte vi, jeg har ikke noget bedre at lave, fordi jeg arbejder kun i weekenden nu. Så jeg tænkte, jeg tager bare med, og Lotte er med. Og Kenno. Here you go. Vi har lige været på Mac'en og købt morgenmad. Jeg har bare købt en karamel islatte. Hvis jeg ser lidt træt ud, så er det også. Jeg er vant til at stå op klokken fucking 12 hver dag. Det er sådan meget op. Jeg ved det heller ikke sådan noget. Prøv at se, hvor klam det ser ud. Det passer til ejeren. Ejeren. Man kan bare se, at mit hår stadig er wet. Nå. Hvad er vi på udkig efter i dag, gutter? Jeg tøj. Tøj og sko, tror jeg. Ja, og jeg skal måske have lavet hul i øret. Har jeg overvejet. Ja, det er ikke så, ja, nu må vi se. Hvorfor andre sådan her? Det er jo for dumt. Nu er Emma kommet tilbage, og hun har fået lavet vipper. Skal I lige se dem? Så er lige her og prøver at finde ud af, hvor vi skal hen og spise. Emma vil godt have en sandwich og sådan noget, men ja, jeg ved ikke lige, hvad vi skal. Nu har vi fået vores mad, og vi har bestilt sådan nogle forskellige bagels. Jeg har fået en spicy bagel, nej spicy italian, med sådan noget ost og noget rucola-salat og noget salsa og lidt forskelligt. Og de andre har fået noget fitness bagel og sådan noget. Simon, du kan ikke filme mig, når jeg spiser. Simon, film mig. Vores smertetærsk er jo forskellige, også? Men det strammer lidt bagefter, og så bliver det lidt varmt. Du skal begynde at græde nu, så tør jeg ikke. Og det her, det var altså bare 1000. Nej, nu kommer det alvorligt. Nå, sidder du stille? Mhm. Jeg skyder. Så, giv det. Nå. Det var ikke slemt, vel? Nå. Nå. Og jeg rykker også dig lidt i øret. Og du sidder stille, og jeg spørger. Fedt. Så. Doing things I've never done, huh? Oh my God, oh my God, tells me to stop feeling fear. Nu er vi kommet hjem, og jeg ligger lige her i sengen og ser Hell's Kitchen. Ja, og som I kan se, så er min ørering kommet i. Ja, meget fint. Ja, jeg tænkte lige, at jeg ville prøve noget nyt, så tænkte jeg, hvorfor ikke få en ørering. Og så fik Kent så også en, og ja. Ja, så ligger jeg egentlig bare lige her og slapper lidt af.